hvordan fanden er det, du ser ud? Det er fodbold, så her skal man se ud. Og hvad er det for en opførsel, bare smide den tyngde? Ej, jeg er alt tilfreds nu, bare. Nej. Nå, hvis du ikke er tilfreds, så går jeg bare. Du fanden snart selv, ja. Hvad står alle tøj, jeg gør? Det er dit tøj, hvor jeg der. Den er jo ikke engang ren.